TV Vestjylland. Lokal-TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Siden 2020 i juni måned har Holm & Co. været på gaden med fest og farver, satire og poesi. Det er blevet til 16 finurlige og musikalske numre, og der er flere små nye på vej. Altså, jeg tror i hvert fald i musik. Stilen det er glade popsange, det er med satirisk glimt i øjet, hvor danskerne og hverdagens udfordringer tages under kærlig behandling. Det kan man også høre deres sange, og det er også på streamingtjenester som YouTube og Spotify. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd og tag godt imod Holm og Co. Ja, vi er glade for at være her på Møn i dag. Og dejligt spændende museum, vi er her på. En af vores første sange i dag, det handler lidt om noget, vi selv har oplevet. Sidste år, der mødte vi to mennesker hinanden, og vi fandt hurtigt ud af, efter at have sovet på gulvet nogle par måneders tid, at det kunne naboen ikke holde til, fordi at lørdag aften efter mørkets frembrud havde det med at komme lidt sjove lyde, og gulvet det havde det med at knirke. Så vi tænkte, vi må hellere købe nogle nye madrasser, og det kom så en sang ud af, som hedder Skal vi ikke bare sove? Vi sover alt for godt på vores nye madrasser. Det er ikke løgn, nej, det er noget, der passer. Min kone ligger gerne i sin seng og mediterer. Drømmer om, at der engang imellem lå nogle flere. Jeg har mere lyst til at sove efter dagens slid. Men det må jeg ikke, hun giver mig aldrig tid, for hun vil have, at der skal ske masser af erotik på vores nye madrasser. Jeg får aldrig sovet, jeg er træt, når solen den står op og trænger til søvn til min smukke krop. Så skal vi ikke gå i seng og bare sove, slukke lyset helt og se godnat. Bare glemme alt det frække og det sjove, kys hinanden og sig, elsker dig en skat. For nu hvor konen nærmer sig 50, er hun blevet svær at gøre til en frisk. Smiler først efter stilling 69. Der kan hurtigt gå en time eller to, inden vi er faldet helt til ro. Vi elsker begge to vores nye madrasser, men det kræver tid, ja det kræver masser. For bare man lægger sig ned det halve af en time, så begynder alting lige pludselig at rime. Og man må op for at skrive på en sang. Ja, de er sjældent 18, men deres lur bliver lang. Men så visker konen, kommer du igen, og så må jeg tilbage i min nye seng. Jeg får aldrig sovet, jeg er træt, når solen den står op og trænger til søvn til min smukke krop. Så skal vi ikke gå i seng og bare sove, slukke lyset helt og sige godnat. Glemme alt det frække og det
sin anden og sige, elsker dig, min skat. For nu, hvor konen nærmer sig 50, er hun blevet svær at gøre tilfreds. Smiler først efter stilling 69. Der kan hurtigt gå en time eller så, inden vi er faldet helt til ro. Når man ligger der på madrasserne, så kan man godt gå hen og blive en lille smule nostalgisk og drømme sig tilbage til de gode gamle dage. Den gang, hvor månen hang, det gør den stadigvæk, hænger over Storebælt, hvis man kører over på det rigtige tidspunkt. Så her kommer en sang, der hedder Månen over Storebælt. Stod derude på dækket og kiggede op mod den. Vi kunne kigge op på den igen og igen. Månen den blev altid lige der, hvor mit blik gik hen. Nu hænger månen over Storebælt og sender sine stråler ned. Så er det det smukkeste sted i landet. Ved siden af der lyser der en stjerne, mens jeg har kursen sat mod det fjerne. Månen over Storebælt er fyldt med poesi og giver mig særlig glæde og varme indeni. Den lyser ned, når vi to kører på den lange bro, mens du holder mig i hånden, visker søde ord til mig. Så ved jeg, at vi er på rette vej. Ja, så ved jeg, at jeg elsker dig. Nu hænger månen over Storebælt og sender sine stråler ned. Når kigger op mod den, så er det det smukkeste sted i landet. Ved siden af der lyser der en stjerne, mens jeg har kursen sat mod det fjerne. Månen over Storebælt er fyldt med poesi og giver mig særlig glæde.
Vi skal nu hilse på en due, der hedder Martini og Hjort. Martini og Hjort er nok mest kendt fra Danstoppen på DK4 og her på Danstop-scenen, hvor de ofte har optrådt med deres egne sange. Parret de bor i Jyllinge, nord for Roskilde, og det kan bookes til at optræde til familiefester, byfester, caféarrangementer, i det hele taget, hvor der er brug for noget live musik. De spiller både danske numre og engelske cover, men typisk er dansk kendte sange, de kan synge, for det er også noget, som folk kan synge med på. Derudover optræder de også med deres egne sange, som også er på dansk, og handler om alt fra kærlighed til kæledyr. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd. Her kommer Martini og Hjort. Ja, en nat uden dørs. Der var stjerner, jeg kunne kigge på, men det var dig, som jeg så. Jeg vidste ikke, hvor du skulle hen. Jeg tænkte, jeg ser dig næppe igen. Jeg var ude en nat, månens lygte lyste mat. Det var koldt der på bakkens top, da du pludselig dukkede op. Jeg vidste ikke, hvor du skulle hen, og tænkte, jeg ser dig næppe igen. Men nu står du her hos mig alligevel. Det skete sådan bare. Chance jeg nu har, ja det er en jeg virkelig tager. Jeg håber sådan var, du er klar. Jeg har prøvet det før, at vi bevarme indeni. Som et lyn bag en sky, bryder frem sikkert syg. Et himmeltegn, et splitsekund. Følger dig døgnet rundt. Men nu står du her hos mig alligevel. Det skete sådan bare, sådan af sig selv. Og den chance jeg nu har, ja det er en jeg virkelig tager. Jeg håber sådan bare, her står vi nu, og jeg er klar. Hvad tænker du? Har du et alligevel? Så skete sådan bare af sig selv. Og den chance jeg nu har, ja det er en jeg virkelig tager. Jeg håber sådan bare, du er klar. For nu står du her hos mig alligevel. Og den chance jeg nu har, ja det er en jeg virkelig tager. Jeg håber sådan bare, jeg håber sådan bare, jeg håber sådan bare, du er klar.
Tusind tak skal I have. Nå, den næste sang, det er også en fra selv samme album, eller EP, som det jo var, fordi når der kun er 6 sange på den, tror jeg, der var. Eller 4 måske. Nå, det er lige meget. Når det ikke er en fuld LP, så kalder man den EP. Nå, men den blev skrevet, Thomas, der skrev den, han skriver de fleste af vores sange. Det er så i øvrigt ham, der hedder Martini. Det er der nogle gange nogen, der spørger om, hvem er det, der hedder Hjort. Men han hedder Martini til mellemnavn, og jeg hedder Hjort. Jeg hedder også Irene. Nå. Ja, og hvis man drikker for meget Martini, så risikerer man at køre en hjort ned på vejen, så det kan ikke anbefales. Ja. Ja. Det var sådan, jeg fangede min hjort, faktisk. Så hun er lidt handicappet. Er du færdig nu? Eller hvad? Har du flere gode, mærkelige jokes? Nej, nej. Fortsæt din spændende fortælling. Den her sang her, den blev egentlig født som sådan en kærlighedssang. Mange af vores sange handler om kærlighed. Nu bliver der også nævnt kæledyr i introen, og det er faktisk fordi, at vi har lavet en sang, der handler om kæledyr. Den får I så ikke i dag, men det kan være, at den snart... Men det er fordi, kæledyr kan også godt være født i den forkerte krop. Ja. Så derfor har jeg tænkt på, om jeres hund egentlig er en dromedar. Ja. Ja. Den er vi på vej i studie med, så den får I måske lov til at høre en dag. Men det er lidt for præmaturt nu. Bare det ikke er primitivt, så er det fint. Det er det. Det er primitivt. Denne her sang her blev født som en kærlighedssang. Og det blev den der engang i slutningen af 19, starten af 20. Nej, foråret 20. Så ved vi alle sammen, hvad der skete i foråret 20. Der kom corona. Og så sad vi jo ligesom så mange andre gode musikere og tænkte, hvad skal vi gøre ved det? Vi havde i forvejen nogle sange, som vi gerne ville i studie med, og så tænkte vi, vi bliver nødt til at lave en sang om det her corona. Men det skal heller ikke være sådan en, hvor man bare synger corona, corona, corona hele tiden. Men vi lavede den her kærlighedstekst om til at handle om, at vi, det der nu skete på det tidspunkt, og i øvrigt stadigvæk sker. Og grunden til, at vi tager den med her i dag, det er for det første, fordi vi synes selv, det er en god sang. Det håber vi også, I synes. Men også fordi... Nu kæmper vi med mange andre ting. Ja, vi kæmper med mange andre ting, men vi går også en kold tid i møde, hvor vi måske har godt af lige at blive mindet om, at man skal stadig passe lidt på og tænke sig lidt om. Stå sammen. Stå sammen og vise samfundssind. Så er det, vi skal sige, lad os gøre noget. Farlig gæst tager rundt fra land til land, begrænser vores færden. Vi holder afstand, undgår kys og klem. Det er en anden verden. Ja, for farten lurer i den stille vind. Det kræver samfundssind. Vi må alle sammen gøre noget, koste hvad det vil, få det overstået. Gamle vaner kan være svære at tæmme. Det er faktisk ikke for sjov, når vi skal blive hjemme. Så lad os gøre noget, det har vi før formået. Devisen den er klar, kun vi er ældre nu. Hvor vi det overstod. Den er klar, for ellers kører toget. Man vågner op, og intet er som før, hvor man tog ting fra at give. Vi er i krig mod en usynlig her, der folk, der mister livet. For far, den lurer i den stille vind. Det kræver samfundssind. Sammen gør noget, koste hvad det vil, få det overstået. Gamle vaner kan være svære at tæmme, men det er faktisk ikke for sjov, når vi skal blive hjemme. Så lad os gøre noget, det har vi før formået. Devisen den er klar, kun vi er det. Den er klar, for ellers kører toget. Nu
sådan er lys, så er det klart, hver en kan blive godt nervøs. Men når vi tænker som hver især, så kan vi stå klar, kæmpe imod, ja vi må ikke lade være, ikke lade være. Ja, lad os gøre noget, det har vi før formået. Devisen, den er klar, kun vi er det. Nu skal vi have fat i sanger og komponist Søren Engbæk. Søren her kommer oprindeligt fra en lille bygd op i Norge, men har boet det meste af sin tid i Horsens. Søren har taget ud at spille med sin guitar og synger og underholder både med egne sange samt gode gamle country hits. Søren har udgivet flere CD'er på både dansk og engelsk sproget country, og i de fleste tilfælde der har han selv komponeret det hele. Og her den 11.9.22, der udgør han så et nyt album med 4 helt nye sange på. Nej. 16 nye sange. Der står bare... Hvor er de 4, de er helt nye sange? Jamen det er også det, det er helt nye sange. Ja, han har lavet en med 16 sange, hvor de 4 er helt nye. Men det var faktisk, jeg skrev til mig, at han har lavet en med 4 helt nye sange. Så det slås vi om bagefter. Men mine damer og herrer, skal vi ikke bare give en kæmpe hånd til en lille mand? Her kommer Søren Engbæk. Tak skal I have. Jamen det er fuldstændig rigtigt. Jeg kom med et album her den 11.9. Og jeg fortrød faktisk lidt, da jeg satte datoen for releasen. Fordi jeg kom lige pludselig til at tænke på den 11.9. Det var, så tænkte jeg, vi skal lave et godt minde om den 11.9. Og det fik jeg. Jeg havde mange til min reception hjemme i mit telt, som står hjemme på min gårdsplads, og hvis det er en lørdag, I skulle komme i nærheden af Korning, så kigger I bare forbi teltet. Fra 12 til 14, der er der live musik. Det koster gratis. Og man kan købe øl og sodavand og kaffe og hjemmebag. En af sangene, eller den sang, jeg vil starte med, nu håber jeg, vi er enige om, at den hedder I den stille morgenregn. Ja, det håber jeg også. Og det er et helt tilfælde, at den blev indspillet. Fordi at, jeg sad over i studiet, og så siger min producer Søren Tim til mig, vi sad og snakkede om yndlingsmusik. Jeg har altid holdt rigtig meget af et nummer, der her In the Early Morning Rain. Så kigger jeg på dem og siger, den er der lavet på dansk. Det passer ikke, sagde han. Den er aldrig lavet på dansk. Og om det har jeg altså, så må det jo ind. I 1993, da jeg fået godkendt den tekst, jeg havde aldrig indspillet den. Det blev den så den dag. Stille morgenregn går jeg rundt på morfå uden penge i min bog uden mål som jeg skal nå. Du giver
du gik din vej i nat. Når jeg mindes disse år, vi var sammen, du og jeg, vil jeg altid huske på, at du sagde, jeg elsker dig. Skal I have.